Men der er altså 25 felter. Så det kan jeg så godt se, at det tager en minut hver gang. Ja, så tager 30 sekunder hver gang, så er det jo 10 minutter. Men det er også mere bare for at få lidt spil ud af det der. Problemet er, at guldklimmer, der står 15.500. 250 og 150 og 2 millioner. Ja, vi har ikke noget. Men lad os prøve at tage dem sådan lidt op for toppen af her. Altså, man ved jo aldrig det, men det vil også være... Så har vi 15.000. 2 millioner, og så mangler vi en stjerne. Ja, der var ikke noget. 100, 100, 100. Og så får kameraet lidt op her. Og jeg vil uploade video derinde igen. Nu er jeg simpelthen optaget af, det er simpelthen del 3. Og jeg må simpelthen finde ud af, at man kan ikke sidde og optage en hel time her. Ja, der er folk, som bruger en hel time på at sidde og lave skrabbelod. Men der er intet her. Og min vilje, jeg skal købe mig en ekstra harddisk, bliver jeg nødt til at købe til april her. Sådan et på 1 terabyte eller 2. Ja, 2 gange 1500. Og 2 gange 1000, og ingen stjerner. Desværre ikke. Men 75 kroner, men det er det vist det mindste, man kan vinde, det 75, så... Det kunne altså godt være mere rarere, end at bare lige få sine penge igen her. Så der er kun 4 tal, men det er simpelthen det, jeg guldglimmer. Det sidder altså rigtig dårligt. Jeg ved ikke, hvor hårdt man kan trykke der. Så det er 2 gange 1500 og ingen stjerner. Så det er simpelthen 0 gevinst. Og... Jeg har desværre ikke 2 millioner her. 2 gange 2 millioner. Men det gør det jo rigtig meget at putte 2 ens tal i. Så, men 2 millioner og ingen stjerner, så det var heller ikke noget. Og... Men det er jo sagt det første gang. Jeg føler mig heller ikke sådan super specielt heldig nu, men det er jo simpelthen bare en test og hvordan det vil lave video. Og jeg tror simpelthen også, at jeg skal gøre det i dagstimerne, hvor der er mere lys i min lejlighed. Så der er 2 gange 1500 og ingen stjerner. Og, men der er altså mange nu, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, der er 12 nu, men jeg kun er ikke engang halvvejs. Jeg prøver at fælde 14 her, men jeg kan ikke rigtig gøre det hurtigere. Der er selvfølgelig Max Cox 5 minutter i starten med mit kamera her. Og der kan jeg altså ikke skrabe, jeg også helt, helt lam min finger snart. Men jeg har set, at man kan få sådan en speciel skrabe. Jeg kan se 2 gange 1500. Og ingen her. Skal vi prøve en af de store her? Og hold op, det sidder helt fast i bordpladen, det her. Ja, men det må jeg bruge noget sprit bagefter. Lad os prøve... Og der er en mere tilbage her. Der er sådan en bogstavskryds. Jeg kan ikke rigtigt, fordi der er sådan nogle ben på med kamera her. Men jeg mangler simpelthen sådan, at det er også en af de dyre her til 50. Så op, så jeg også tror også lige, når det tager så lang tid, så må man måske lige tænke på, at man bare lige tager en 5-6-7 skrabelår. Man kan ikke sidde og med at skrabe 40 skrabelår. Det tager flere timer, der.
Og jeg ved godt, min finger dækker lidt. Der er 1500 og 15.000 til svære. 1500, vi har ikke tre tal til svære. Kameraet det her. Men jeg kunne udføre, det kan man altså godt læse, selvom kameraet ikke står lodret ned, så kan man altså godt læse tallene. Men det er lidt svært, fordi det her guld her, halløj her, det sidder altså rigtig godt fast. Og jeg har gammelmands, jeg har læsebriller på gammelmandssyn. Der er ingenting her også. Jeg kan ikke se tre. Ja, lad os tage den sidste store her. Åh, jeg sidder også lidt akavet på stor. Jeg sidder skævt med ryggen. Der er så også 45 minutter nu her. Men jeg beklager simpelthen, at den bliver så lang, den her video her. Som jeg har sagt, jeg ved ikke, hvordan jeg skal optage det her. Ikke tage, jeg skal optage video, jeg sidder, og jeg skal ikke tage at bruge, sidde og tabe tusindvis af kroner, men det er fint nok, at jeg bare bruger 300 kroner en gang imellem, eller 300-400 gange om måneden. Og så dropper jeg det der, men jeg spiller ikke så meget lynlås, så jeg køber kun to rækker en gang, men Eurojackpot køber jeg to rækker, det er 30 kroner. Har vi to gange 15.000. Og at få 15.000 på den her, det vil simpelthen svare til at få næsten semi-jackpot, så det er jo kun meget få af de her. Og der er selvfølgelig så rigtig mange på 1.500 og 500 og sådan noget. Så det skulle ikke være super svært at få 500. Så kører man 10 af de her, så skal man i hvert fald nok vinde noget. Jeg tror det på, der er 1.500 og 100. Og 75. Og ingenting. Og skal vi tage det lille her? Men der er jo kun en af dem, der er penge på. Jeg tror ikke, der er penge på 3-4. Det er kun, hvis man får sådan en superkupon. Så jeg tror faktisk, man skal jo... Enten så er det en af de første, man skraber. Jeg er kun en af dem, hvor der er lidt penge på. Der har vi 500. 2 gange 500, men der er 2 gange millioner. Der er heller ikke noget. Jeg sagde, det er en kupon, der koster 75 kroner, så det er altså ikke svært at vinde 75. Det gør man, så køber 4 af de her. Så har man da i hvert fald vundet 75. Ja, det ved man jo. Man kan også være uheldig. Og 2 gange 500. Men vi har simpelthen 4 felter. Igen. Og hvis vi ikke vinder noget her på den dyreste, så er det klart, så bliver det svært at rette op. Og kan jeg ikke se tre tal her. Jo, det var min lade. Men jeg fik ingen med en stjerne på. Og desværre ikke to tal. Og mangler tre på den her. Og der står lige for 100 kroner. Så det ikke er helt. Ja, der er 2 gange 15.000. Og 0 kroner. Og så har vi simpelthen to chancer igen. Og kan vi ikke bare få 75 kroner. Så er spillet gratis. Der er 2 gange 2 millioner. Men ingen stjerne desværre. Så er den sidste her. Hvor jeg simpelthen ikke sagde, at det var en liter. Og det er der altså bare ikke gør noget af. Men chancen var der. Det var simpelthen en liter. Og på den er så 75 kroner. Kan vi lægge op. Vi har simpelthen en tilbage. Og jeg beklager simpelthen. Jeg
ryggen nu. Jeg sidder 3 kvarter. Og jeg vil simpelthen lige skrabe den sidste her, og så jeg skal også uploade video her. De er faktisk klar begge to her, så jeg skal lige skrabe den sidste her. Men det var simpelthen 285 kroner, og jeg har vundet 30 kroner indtil nu. Det var simpelthen, det kan næsten ikke blive værre. Så. Men jeg ved godt, det hele det skal skævt. Det var fordi kameraet er skævt, og jeg så skævt. Men hvad står der her? Der står dine bogstaver og det ekstra bogstaver, og så tror jeg simpelthen, man skal det her noget. Men det er altså også noget, der tager lidt tid, og der står, man skal have mindst 3 ord for at få 50 kroner. Og der er noget bonusord her og alt muligt der. Så må lad os lige få skrevet bogstaverne. Jeg kan ikke huske alle de bogstaver. Jeg bliver simpelthen nødt til at tage et ord gang, eller et bogstav gang her. Og EVK. Ja, jeg skal simpelthen ja, men jeg bliver simpelthen nødt til, fordi kameraet står sådan her. Jeg kan ikke både, som man kan se. Så ja, jeg tror simpelthen, jeg må tage sådan en linje af gangen her. Eller kan jeg ikke. Så kigger jeg simpelthen på F. Der har vi. Og I. Og N. Er der ikke. Og D. Og S. Og Ø har jeg. Ja, det kan jeg også se. Det kan altså godt tage lidt tid. Men der er også meningen, at man skal sidde og hygge sig lidt med at betale 50'er for det her. Og U. Og er der ikke. Og har vi et E. Ud fra det er det E. Nu er jeg kommet til at skrabe det her lidt her. Det har vi heller ikke. Og et L. Har vi heller ikke. Prøv at gå ud fra Y. Er der heller ikke. Ja. Vi kan se, så er det en kæmpe tab og kupon igen med her. Der var ikke et eneste ord her rigtigt. Og K har vi som ekstra ord her. Og D. Og O har vi. Og B har vi. Og skal vi have vores første ord her? U. Har vi ikke. Har vi så N. Nu kan jeg ikke sætte Ø eller O. Det O har vi. Men når vi ikke har I her, så kan det aldrig blive til et ord det her. Og D. Men jeg bliver simpelthen bare nødt til at skrabe videre. Og I er der heller ikke. Og A. Er der heller ikke. Og B. Er der heller ikke. Og I. Er der heller ikke. T er der. Men ikke U. Og E er der nok heller ikke anden gang. Og så S er der heller ikke. Og har vi så L. L har vi heller ikke. Og så har vi nok heller ikke L her. Og B har vi. Og L. Men der er altså åbenbart noget. L har vi selvfølgelig heller ikke der. Og D.
S har vi heller ikke. O. Og mobil er ved at løbe tør for strøm. Men den må altså bare løbe tør for strøm med en mobil. Og I. L er der heller ikke. 4 gange og B. Og E har vi. Men L og S ikke. Og en masse K, og dem har vi. Eller det er noget, der har ingen af de andre over her. Bogstaver. Og en masse K. Og K her, der er 4 K'er. Og med Y havde vi heller ikke, og E har jeg. Skal vi have B? Der har vi vores første ord. Vi har et bæk. Og simpelthen vores første ord her, bæk. Og skal have to ord med her for at vinde noget som helst. Og Ø. Og O har jeg. Og R. Og N havde vi ikke, og E. Og N har vi ikke. K havde vi. Og A havde vi også. Og S havde vi vist ikke. Nå, nu kan jeg ikke stå og stå og kaste til. Og E havde vi vist heller ikke. Og E har vi. Og L har vi heller ikke. Og har vi her Ø. Har vi. Men ikke noget L. Og E havde vi også. Men ikke noget L. Men så har vi simpelthen, står der æble, kage. Og G har vi. Men heller ikke noget E her. Jo, der har vi E her. Der er sgu da et E. Jo, jeg sidder jo snoks over her. Vi har simpelthen et E her. Heroppe, så jeg skal simpelthen gå igen her. Vi har simpelthen... vi har E-K. Vi har bare ikke B-L. Vi har simpelthen et E her. Som jeg har overset. Men nu må jeg lige kigge L og S. N. Og så R. E. Og V her. Vi har simpelthen vores ord nummer 2. Vi har rev og bæk. Så vi skal simpelthen have... Ja, det må simpelthen være 3 ord i samme plade. Og S har vi ikke, og B, O, borgerlige, B, O, R, og G, E, R, borgerlige. Jeg er jo socialdemokrat, så... Det kunne være fint at vende på det her, og I og G. Men der er 2 ord, men jeg må simpelthen lige gå i umiddelbart. Jeg kan ikke se. Vi har ikke I. N er der ikke. S, U. L er der heller ikke. Y er der. Det er lige meget, der er heller ikke nogen L. Og U. N, I, A, B er der, det er simpelthen, jeg har misset og mange, men L har vi desværre ikke der, fordi så er der gevinst. Og S er der heller ikke, og L var der ikke, så er vi vundet. Og S er der heller ikke, og L og S er der stadig nok.